Det er ham, de kalder muren. Han står bare så godt. Men Tony og jeg har en plan. Vinder træner hårdt og spiser klogs. Selv fodboldstjernerne ved VM i 94 spiser Frosties. Lækres røde majsflager. En del af en god morgenmad. De er great. Kellogg's Frosties smager godt. De vækker tieren i dag. Og der